Wow. Shit. Der går bare ild i træerne. Jeg ved ikke, om vi kan gøre noget ved det. Jo, vi kan lappe hullet Ja. med noget jord. Ding. Skal vi så gøre det sådan, så vi godt kan få adgang til lavaet igen? Sådan. Okay. Det burde være fint nok. Ja. Er det træer, vi skal have i gang i? Ja, Okay. Hvad skal vi bruge dem til? til at lave træ. Ja, til at lave træ, men hvad skal vi bruge træet til? Til at lave om til noget andet. Okay. Så skal vi også lave nogle våben. Skal vi lave våben? Hvorfor det? Er der slå monstre til? Ja, det er overlevelse. Skal vi... Er der brug for dem, eller skal man bare gemme sig? Man har brug for sværd og pickaxe, så man kan få nogle sten. Hakker. Okay. Lad os lave noget træ, så vi kan finde ud af det. Ja. Wow. Okay. Nu vil vi hen og finde et sted, vi kan overleve. Jeg tror, det her vil være fint. Minihule. Vil det være fint, Alex, at sætte bordet her? Mm. Okay, så gør vi det. Du Nå. gør det et arbejdsbord. Ja. Skal vi... hvilket værktøj skal vi lave? En hakke. Hvordan gør vi det? 2 pinde op. Ja. Sådan. Og Ja. så noget træ der. Det var sådan. Ja. Der har vi en hakke. Og så sætter man en pind der, og så noget træ opad. Nej, bare en pind der. Okay. Nej, dernede skal der kun være en pind. Okay. Og så opad. 3. Så har vi et sværd. Skal vi lave noget, så vi kan få træ hurtigere? Ja, så skal man bruge sten. Nej, vi skal ikke bruge sten, men jeg tror, man godt kan lave noget træ. Kan man ikke? Hvad? Jo, kom med. Lad os tage den. Men vi får nok brug for noget ild snart. Kan man lave fakler ud af træet? Ja. Så skal jeg lave en ovn. Nå ja. Eller... Ja, det er rigtigt. Så må vi få noget sten. Det vi tror jeg, vi kan få inden for hulen. Men inden vi gør alt det, så tror jeg, det er vigtigt, at vi får en væg og en dør. Ellers kommer der bare zombier ind om natten, gør det ikke? Jo. Ja. Og skeletter. Der er også dem. Ja. Er der andre ting derude? Ja, Om natten. creeper. Hvad er de for nogle? De er sådan nogle, som der kan sprænge luften. Okay. Hvilken farve er de? Grønne Okay. og lidt sort. Lidt sorte. Og meget grønne. Er de farligste? Ja. Okay. Nej, en witherboss. Nej. Dragen er. Dragen er. Ja. Kommer vi til at møde den bare sådan om natten? Nej, men der skal lige en portal. Okay. Heldigvis får vi ikke den at se i nat. Yep. Super. Nå, hun er næsten en gamle kat. Hun er næsten for træt til at lege. Ja. Ja. Okay, så har vi en dør i hvert fald. Lad os få en væg på. Så hurtigt som muligt. Nej, så travlt har vi ikke. Rasmus, Ja. når jeg kommer hjem, så skal jeg se også, at vi optager på YouTube. Jamen, jeg kan godt putte dem op. Jeg kan godt putte det op på YouTube. Mm. Det kan du tro. Det kommer ikke til at være noget problem. Forhåbentlig. Nej. Du.
Jeg kan næsten ikke se noget, fordi der er så meget lys. Det er bedre det. Ja. Vippet skærm. Sådan. Okay, vi har brug for sten nu, tror jeg. Er det bare det grå? Jeg skal bare hakke i. Ja. Bang. Bang. Ding. Pop. Ding. Hvor mange skal I bruge til sådan en ovn? Bare 8. 8? Mm. Lad os prøve at lave en nu. Hvordan laver vi den? Bare en firkant. En firkant? Mm. Sådan en her? Nej. Bare rundt om. Og så skal den i midten fjernes. Okay, okay. Ja, der har vi en ovn. Så har man brug for en... Bare lave noget af træet om til noget almindeligt træ. Dem her? Bare tage... Skal jeg bruge pindene der? Nej, bare... Så skal du bare lave det der... Døren? Nej. Træet. Så bliver det om til kul, og så kan du lave fakler. Okay, godt, godt. Det er dem, vi skal bruge. Ja. Så kan vi faktisk se noget. Lad os udhule Ja. huset lidt. Faktisk komme til. Og er det her rigtigt? Ja. Sådan. Okay, så må vi hellere sætte nogen herinde. Inden der kommer creeper. Det vil have været let. Ja, jeg sætter Nej, faktisk ikke. nogle fakler herude, sådan. Så kan vi faktisk finde tilbage til hjemmet. Ja. Så også samtidig, der ikke spawner creeper. Kan der spawne de der grønne banditter, hvis... Yep. Okay, Hvis der ikke er noget lys. okay. Fedt nok. Eller egentlig ikke. Nej. Der er så en spawner, det er hvor der er sådan nogle minimonstre inde i så et firkantet fæstel. Okay, Så når der er den der creeper, der snor hurtigt rundt, så spawner der en creeper. Eller en monster. Det er lige meget, hvad for en spawner der. de fremkalder dem simpelthen bare ud af ingenting. Yep. Skal jeg ikke sætte nogle flere fakter? Jo, jeg havde bare lige tænkt mig at lave en væg. Så skal vi sætte en fakkel der. Okay. Skal du ikke lave en stenpickaxe? Jo, det burde jeg jo egentlig. Og det er den samme som Ja. den tidligere. Okay, så må vi lige lave noget træ. Dem kan vi beholde til at lave kul ud af. Ja. Okay. En skrøs. Træs. Super. Lad os bruge... Skal vi bruge den her træ en op? Ja. Den bliver bare ødelagt, når den der lille bar nede i bunden. Okay. Fedt nok. Men når man næsten ikke kan se det, så betyder det, at man bare skal bruge den en lille smule mere. Okay. Så går den i stykker. Okay. Kan man reparere dem? Ja, hvis man har en til af de samme. Så man kan simpelthen skille en ad og sætte den op på den anden? Hey. Ej, jeg vil gerne lige... Kan jo godt lige prøve det. Prøv det. Så skal vi lave en til af de der træ. Eller vi kunne også først prøve at putte en. En. Bare den. Og så lad os se, om det virker. Måske. Så skal vi have en til af dem her. Nej, du kan bare prøve at sætte den op. Og
Så skal han have en til. Du har ikke en til de der. Nej, men du kan lave en. Okay. Det er godt. Eller også kan vi prøve det med Stine. Ikke sådan, når vi får dem længere frem. Men måske kan vi også finde noget jern, hvis vi laver en mine. Ja, det er det, jeg havde tænkt på her. Bakke. Så behøver jeg at se. I stedet for mørke klods. Så skete det. Yep. Stort bang. Okay. Jeg skal egentlig se, om det er blevet nat endnu, eller ej, eller om vi stadigvæk kan komme ud for. Der er en af de grønne. Ja, det er en creeper. Okay. Skal vi nakke den? Nej, ikke for tæt på den, ellers springer den. Bare nak den. Fordi man får krudt ud af den. Så kan vi selv sige bang. Nej, så kan den sige bang. Jeg tror med det her lille træsvær, jeg tror vi holder os væk fra dem der. Yep. Der er en zombie på vej imod dig. Hellere blive indenfor. Det er for farligt det der. Yep. Vi har ikke en seng. Vi har ingenting? Nej, vi har ikke en seng. Hvad skal vi bruge til at lave sådan en? Noget uld og sådan noget træ. Jeg har kun set køer. Der var jo desværre ikke nogen får. Vi har nok ikke sovet meget den her nat. Kan man få uld fra andre måder end får? Ja. Hvordan det? Man dræber bare et får, og så tager man noget farve, og så bliver det til rødt uld. Eller noget andet end hviduld. Andet end hviduld. Kan man lave ulden ud af noget andet? Nej, det kan man. Hvad med edderkopspind? Jo. Kan man godt det? Jeg tror. Det må vi prøve, hvis vi finder noget. Så behøver vi ikke at finde får. Det er dejligt. Men man kan også lave sådan noget, som der kan plante. Plante? Ja, sådan noget, som der kan få planter til at vokse hurtigere op, hvis man bare trykker på planten. Er det sådan en slags gødning? Det er sådan noget hvidt. Hvidt? Er det knoglemarv? Ja. Er det fordi det er skeletter, vi får det? Ja. Jeg ved ikke, hvad det er, der bygger. Hedder det benmel? Ja, det er det. Vi har kun engelsk fakkel tilbage. Hellere gå op og lave noget mere. Ja. Er allerede blevet langt den tunnel der? Nej, en mine. Ja, det er rigtigt. Mine. Det er godt, vi ikke fandt den gode mine. Ja. Det er en slem en. Ja. Zombie. Ikke godt. De larmer, hva'? Yep. De kan jo måske godt ødelægge de døre. Kan de det? Ja. Hvor er det? Der. Der er en gris. For den da. Har vi egentlig ikke brug for noget mad? Ups, undskyld. Det gør ikke noget. What? Jeg tror, den brugte en enderpearl eller noget. Jeg får en enderpearl af en enderman. Hvis man kigger dem i øjnene... Det er de sure, eller hvad? Ja, så vil de gerne dræbe dig. Og første gang skærer de 2 hele hjerter. De slår rigtig hårdt. Det tror jeg på. Dem skal man bare lade være med at kigge på. Ja, og slå på. Okay. Så må vi lade være med det. Yep. Jeg fik noget læder. Ja. Dem kan jeg lave op til tøj. Til tøj? Har vi nok? Nej, jeg skal bruge for 4 til støvler.
4 til støvler. 4 stykker lever. Hvad med hjelmen? 5. Okay. Og til... Ja. Noget andet tøj, så skal man bruge 8. Og til det 8. sidste skal man bruge 7. Det er sådan bukser og en brynje, eller hvad er det? Kan man også lave det ud af læder? Hvad? Kan man også lave det ud af læder og sådan noget? Ja. Okay. Er det det eneste, man kan... Kan det kun læder, du kan lave sådan noget ud af? Ja. Kun tøj. Det kun... Nej, jeg spurgte, er det det eneste? Det er sådan noget tøj, kan du kun lave det ud af læder? Ja. Tror jeg. Hvad med rustninger? Kan vi lave sådan noget? Ja. Ja, det er ud af metal. Også ud af løv. Også ud af læder? Ja, og diamanter og guld. Ah, hvad er det bedste? Diamanter. Der fandt vi noget kul. Ej, hvor dejligt. Så behøver vi ikke brænde træ mere. Nej. Det er også noget kul fra inden. Hvor uhyggeligt. Nå, det var den hakke. Lad os komme op. Bare vi fik en sølvhakke. Sølvhakke? Sølv er blødt. Er det ikke jern? No. Jo, jern. Jeg kalder det altid for sølv. Kan nok ikke se forskel. Ej, der er mad. Det er vores... Faktisk giver det der meget mad. Ja, det gjorde det godt nok. Ja. Lad os gemme det. Så. Hvis Okay. jeg faktisk på en profil derhjemme på Xboxen har jeg 35 eller 34 stykker køb af det der varme. Det er det ikke for gammelt? Nej, det bliver ikke engang gammel. Imponerende. Sådan noget må vi hellere lave. Ja. Kyllingen tager endnu mere sult. Tager endnu mere sult? Ja. Sejt. Nej, det tager det der til de bliver fyldt. 4? Jeg tror, de tager 5 eller noget. Okay. Eller 5 metal. Der er ikke meget. Så har vi også en hakke igen. Men nu når det begynder at blive dag, skal vi så ikke ud og sige hej til dem, Ja. der irriterer os Yep. der om natten. Jeg er skrevet. Der er en af de grønne der. Creeper! Jeg tror der... Se, de springer. Pas på. De kan springe i luften. Bum! Hvad sagde jeg? Det er imponerende. Yep. Ja. Godt nok farligt. Der er en med ild i. Det er et skelet. Den kan man er heldig at få en bue. Min knogle. Ja, vi Bare fik en sæt knogle. den derop. Au, der sidder en bil i ryggen. For den der. Okay. Nå, Bare sæt de der knogler op. knoglerne? Ja, bare sæt dem op. Nej, der har vi jo benmelet. Så kan vi få Bonemeal. ting til at gro hurtigere. Ja, det var bonemeal. Okay. Bonemeal. Jeg skal lige love for, at der er mange køer, men der er ikke nogen får. Nej, men skal I ikke slagte nogen af dem? Jo, vi kan godt slagte nogle af dem. Slag. Vi kan måske også få noget læder, så kan vi lave noget rustning. Vi har allerede 3. Nu har vi 3 i hvert fald. Nu har vi 4. Nu kan vi lave nogle sko. Kan vi lave sko? Ja. Laver vi dem? Det kan vise dig noget færdigt med at slagte de dyr. De er dumme. Skal vi slagte dem alle sammen, eller skal vi efterlade et par få? Bare nogle par få. Kan vi efter. Kan de så lave nye køer? Nej.
Kan de ikke? Nej, kun hvis man giver dem noget mad. Okay. Og de spiser hø. Spiser hø? Ja, så er det her det perfekte sted. Der er en kylling. Får! Ja. Dræb den hurtigt! Ja. Der er mange får. Dræb den hurtigt. Sap. De har også forkød. Vi laver vel lammekoteletter. Fik vi nok uld der? Ja, det gjorde vi. Ja. Så kan vi lave en seng. Ja. Lave en seng. Ja. Skal I gå hjem til vores hjem? Jo, jeg vil bare lige se, hvad det her er. Ja, det er jeg tror, det er noget mine. mikrobine. Mini-ravine. Der var noget jern. Det er også der. Der er en flagermus. De gør ikke noget. Nej, De flyver bare rundt. de flyver bare rundt. De siger Der er noget jern. der er en zombie. Der gik der også ild i ham. Ja. Så kan vi lave... En jernpickaxe. De er jo pickaxe på engelsk. Hakke på engelsk. Det er vist på dansk, er det ikke? Nej. Greb ham. Der fik vi noget zombiekød. Det skal man nok ikke spise, vel? Nej. Det er rådent. En sød lille flagermus. Det var bare jord. Det var bare jord. Jeg troede. Ja. Der var ikke så meget. Der er nogle... Ja, Zombier. der er også en grøn en. Creeper! Det kan være, at vi kan få den til at sige bum. Så springer den også zombierne. Nej, bare... Nej, du skal... Jeg tør næsten ikke. Bum! Så døde de. Så døde de. Bare ikke. Hvad er det der? Det er kul. Lige det var jeg. Der er et skelet. Man kan få bognivel, der er det. Fik vi. Vi fik 2 pile. Flagermus mere. Fedt. Der er stjern. Så tager jeg det. Og så lad os komme hjem igen. Hurtigt. Inden der er nogen, der dræber os. Og husk lige at spise noget mad. Du glemmer altid at kigge på din sult. Ja. Ej, der var noget andet krokød. Der. Nej, nedunder. Nå, det er får. Nå. Lam. Jeg tror, det er ko. Nej. Vi har 33 kokød, så det burde være nok. Slagte nogle køer. Det var derovre, vi havde vores hule, ikke? Ja, det kan jeg godt se. Ja, døren og lyset er derovre. Jeg tror, vi skal lave os en kiste og putte tingene i. Ja, der laver man også bare firkant, bare ud af træ. Den der firkant, som vi også lavede vores... Ja, vores ovn. I vores ovn, ja. Bare sammen. Ja. Jeg er god til alt. Fordi, Ja. fordi jeg ser YouTube. Ja, du ser også YouTube. Jeg ser meget. Du er Og eksperten der her. var noget sølv, tror jeg. Og sølv. Nedunder. Der var også. Au. Der var ikke noget skrevet af det.